Det larmer. Det larmer i dit hoved af tvivl og usikkerhed. Og du kan faktisk ikke høre end din egen tvivl og din egen usikkerhed i din forældrerolle. Og det kan jeg faktisk godt forstå. Da jeg som ung mor stod med vores første søn, så var jeg også usikker. Jeg var tvivlende på, om jeg nu var god nok, om jeg gjorde det godt nok. Om ikke jeg fejlede. Og så kunne jeg kigge på mine veninder, og jeg kunne kigge på dem i mødregruppen, og så kunne jeg undre mig over, at de kunne få deres babyer til at sove både 2 og 3 timer, når vores søn, han sov 3 kvarter. Han havde ikke brug for mere. Og jeg tvivlede på, jamen, at nu godt nok, han burde jo sove noget mere, og jeg var så usikker, og jeg havde det faktisk ikke særlig godt med det. Indtil jeg lærte at acceptere, jamen sådan var han. Det var hans måde at sove på. Så tog han bare flere små 3 kvarters lur i løbet af dagen. Og så kan man så vende om og sige, jamen så fik jeg jo flere små pauser, hvor jeg lige havde ro fra ham. Så det var jo også en fordel for mig. Altså det havde selvfølgelig været rart, hvis han havde sovet de flere timer, men det gjorde han ikke. Ja, altså, det kan han godt i dag, men dengang, nej, der skulle ske noget. Så hvis du også kan føle den usikkerhed, så synes jeg, du skal kontakte mig. Fordi jeg har flere redskaber til at hjælpe dig med. Du kan også hoppe ind i Facebook-gruppen, der hedder Mindre kaos, mere ro i familien. Her deler jeg små tips og råd til, hvad du kan gøre som forælder. Og du er også meget velkommen til selv at lave opslag derinde og komme med nogle ting, hvis du har det. Kan du have en fantastisk dejlig dag. Hej!